and skip hard some more. Okay. Then your hands hold at the left. Papa, yeah. Don't cry, could you lick it up? Er det ikke koldt, Sofia? Er det ikke koldt, at sprøjte mig i? Åh, Amalie fik lige vand i hovedet. Er det der? Nej, nu er det mig. Du skal passe på. Okay, er det barbierne, der rører ned vandet? Ja, så nu stopper vi. Nu skal vi bare gå ned i. Skal I ikke noget bade, Maja? Nej, jeg vil hellere bade. Det er koldt. Okay. Har I fundet ud af, hvad I skal have til frokost? Ja. Hvad skal du have? Nej, du kan ikke spise knækbrød hele tiden. Hvad med dig, Sofia? Hvad vil du have til frokost? Så gå mor ind og smør nogle gode madder. Jeg vil gerne have så kig på mig. Så kig på mig, skat. Jeg vil gerne have med makrel og chokolade og løbestegn og agurk på løbestegn. Og en ting mere, spejpølse. Hold da op med madder. Men det vil jeg gerne gå ind og smøre til. Jeg kan gå ind i makrel. Det vil jeg smøre. Og hvad vil gerne lide? Er du klar? Så kan mor også lige lave sig en kop kaffe og tage med ud, ikke? Ja. Ja. Se lige, hvor smukt det er. Og ved I, hvor farmor og farfar er henne lige nu? Afrika! Ej, ja, de plejer at være i Afrika. Men lige nu er de taget på ferie i Grækenland. Ja. Er de ikke heldige? Ja. Ja. Jeg håber, vi de har det godt dernede, ikke? Der er altid varmt i Grækenland. Men nu er solen endelig også kommet her.